I dag er det Karl Marx fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gavefod, som han har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor. Hurra, hurra, hurra. For denne dag er også rar. For hjemmevind, for mor og far. Hej alle sammen. Så er Streetardo taget til København for at fejre en rigtig god vens fødselsdag, nemlig Karl Marx, som er blevet 192 år gammel. Sidste gang vi fejrede fødselsdag gik det ikke helt så godt som forventet, for folk kendte ikke rigtig Nana, som vi jo altså prøvede at fejre. Men vi er sikre på, at de fleste kender vores allesammen socialistiske far, Karl Marx. Så vi håber, at folk vil tage rigtig godt imod den fødselsdagskage, vi lige om lidt skal ud og dele ud på Strøget. Tak skal I have. Happy birthday, lieber Karl. Lieber Karl. Happy birthday to you. Hey, Karl Marx, gefeliciteerd, jongen. Tillykke med fødselsdagen i Østers, vi elsker dig! Tillykke til hr. Karl Marx, og vi vil ønske, at han aldrig nogen, som er blevet født, fordi hans idéer har kun bragt elendighed til hele Østblokken og Østeuropa. Tillykke med fødselsdagen, Karl Marx! Hey, kunne I ikke tænke jer noget, fordi Karl Marx han har fødselsdag i dag, og så tænker jeg på, om vi... Nej, nu skal vi ind og charmere nogle damer, skal vi? Nå, hvor smiler han, hvor er han? Undskyld, damer, kunne I ikke tænke jer et stykke fødselsdagskage? Nej, det har vi ikke spist. Det er jo. Jeg er jo kommet op i det. Du overhovedet ikke passe på. I behøver slet ikke passe på. Hej. Ja, kunne I ikke tage et stykke kage? Kunne I ikke tage sådan en ting, jeg kigger ind i kameraet og så sige, we love on you, Karl Marx, eller sådan noget? Tillykke med fødselsdagen, Karl Marx. Og tak for kage. Dejligt. Ja. Okay, værsgo. Vi fejrer Karl Marx fødselsdag. Gratulerer, Karl Marx. Ja. Gratulerer med dagen, Karl Marx. Karl Marx har fødselsdag. Det er ikke noget at fejre, synes jeg. Nej, okay. Okay, mange tak. Han sikrer sig en gavebog, som han har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. For denne dag er også rar og hjemmevinter. Ellers tak. Nå, vinter, fritidsengelsk og Vladimir Lenin. Hold nu kæft for helvede. Kunne I tænke jer et stykke fødselsdagskage? Kunne I ikke tænke jer et stykke fødselsdagskage? Fordi Karl Marx har fødselsdag. Altså kage siger vi jo aldrig. Nej, det kan jeg godt Nej, men I så ikke have noget. Ja? Jeg tager bare et. Må jeg tage et med flag? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Skal jeg selvfølgelig være det der i midten? Kunne I ikke tænke jer et stykke fødselsdagskage, fordi Karl Marx har fødselsdag? Nej, tak. Men så er det godt. at fejre ham i hvert fald. Så skal der være hans du dødsdag. må godt tage kage alligevel. Ja, nej tak. I dag er det Karl Marx fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gavefod, som han har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor. Hurra, hurra, hurra. For denne dag er også rar. For hjemmevind, der mor og far. Med dejlig chokolade og kager til. Goddag. Er der et problem? Nej. Må man ikke kage med? Vil du have et stykke? I må gerne stille den der, om I skal ind i personen. Jamen, det er sådan, kagen er en essentiel del af vores besøg. Nå. Vil du have noget? Det er Karl Marx fødselsdag. Måske mine kolleger. Vil I ikke have noget kage? Det er Karl Marx fødselsdag. Det var vi sgu ikke lige frem. Så tilbød jeg så den søde vagt noget kage. Han ville ikke have noget kage. Så tilbød han nogle andre noget kage, og de ville heller ikke have noget kage. Jeg tænker, fuck it. Karl Marx, I'm gonna read your book soon. Happy birthday, brother.
I'm gonna read the next one. It will be yours. Ej, vi vil have. Okay, det er ikke i år. Ja, det er Det er i år. Du vil ikke have et stykke kage? Nej, det er start. Det var pænt af jer. Ja. Ja, vi har nu været i forskellige butikker og har snakket med rigtig mange søde mennesker. Søde vagter, søde folk, der rigtig gerne vil tage imod vores kage. Søde kapitalister, søde avissælgere, som rigtig gerne... Søde socialister, som rigtig gerne vil tage imod vores kage. De elskede kagen. Vores oplevelse, jeg har været henne, den har været, at folk er jo selvfølgelig rigtig positivt indstillet for Karl Marx. Som jo er top nice, og alle elsker ham jo. Og selv 192 år efter hans fødselsdag, så husker folk ham stadig og elsker ham stadig. Ja, det er nok på grund af hans rigtig flotte skæg. Og så at vi selvfølgelig kan kage, det er jo meget afgørende for folks glæde. Så vil vi gerne sige tillykke. Tillykke. Tillykke, Karl Marx. Tillykke. Tillykke. Tillykke, Karl Marx.